Goddag og velkommen til. I dag der tager vi fat på skulderen og området mellem skulderbladene og de smerter, der er relateret til de to områder. Grunden til, eller det der som oftest er grunden til, at man får smerter omkring skulderen og skulderbladene, er for det meste muskelrelateret, fordi at musklerne beskytter områderne. Imellem skulderbladene der har vi muskulatur, der skal holde skulderbladene sammen. Og det vil sige, at hvis den muskulatur så bliver presset eller sat på stræk ved, at man sidder og falder sammen, og der derved kommer længere afstand mellem skulderbladene bag på ryggen, så vil den muskulatur, der er mellem skulderbladene, blive irriteret. Det kan gå ind og afklemme nerverne og give gener deraf. Omkring skuldrene, der har vi også noget muskulatur, der har vi nogle led, der kan gå ind og give problemer i forhold til, når vi kommer ned og har en forkert holdning. Hvis vi for eksempel sidder ved computeren eller sidder ved skrivebordet, man falder sammen, skuldrene ryger frem, og man har ikke den samme bevægelighed i skuldrene mere. Så man kan lige pludselig ikke komme op og have armen op over hovedet. Det som der er vigtigt, og det som vi prøver at sætte fokus på, det er, at det handler om, at vi skal op og have rettet os op, have en fornemmelse af, at vi samler skulderbladene bag på ryggen, og at vi trækker hagen ind til brystet, så vi ikke sidder og falder sammen med hovedet og med nakken. En god øvelse, nogle gode simple øvelser for det er, at til at starte med, at man står, trækker skuldrene op, fører skuldrene tilbage, forestiller man samler skulderbladene bag på ryggen og kører dem ned. Så man forestiller sig, at man kører dem ned i baglommen og så frem igen. Så op, tilbage og ned i baglommen og frem. Op, tilbage og ned i baglommen. En anden øvelse på det kunne være, at man tog hænderne i siden, og at man kører dem ud af, fordi så begynder skulderbladene bag på ryggen at samle sig, og det vil sige, at man kommer op og får den her naturlige holdning, hvor vi får åbnet op her foran, får samlet skulderbladene bagpå, vi får arbejdet med den muskulatur, der er mellem skulderbladene, så vi ikke får de smerter, vi ikke får de irritationer. Og lige så snart vi kommer herop, og har lavet den her et par gange, samlet skulderbladene bag på ryggen, så har vi ligesom fået arbejdet skuldrene opad. Det vil sige, at nu har vi bedre mulighed for at kunne arbejde med skuldrene, hvor det kunne vi ikke hernede. Så når vi er her, en god øvelse med det er at tage 2 vægte, eller 2 vandflasker, halvliters, det er fint. Stå med armene ned langs siden, stadigvæk har holdningen, så skulderbladene er samlet bag på ryggen. Før armene op over hovedet. Og her der er det vigtigt, at tommelfingeren den peger opad. Fordi armen, den måde vores led er bygget på i skulderen, der kan armen komme længere op ved at lige at tage tommelfingeren opad, kontra hvis tommelfingeren er til siden eller nedad. Så tommelfingeren op. Og køre op over hovedet. Og stille og roligt ned. Og igen, stille og roligt op. Og stille og roligt ned. Og det her er det vigtigt hele tiden at bevare fokus på, at skulderbladene skal være samlet bag på ryggen. Og lave den her langsomme gentagelse, så det ikke er hurtige bevægelser op og ned, men langsom bevægelse op. Langsom bevægelse ned. Det der er vigtigt, det er, at vi hele tiden sørger for, at der bliver skabt noget bevægelse omkring skulderen, noget bevægelse omkring skulderbladene, så vi ikke har de her statiske holdninger, men vi kommer op, får noget blodcirkulation, får noget bevægelse, og det vil kunne lindre smerterne og forbedre bevægeligheden. Så det var det for den her gang. Vi ses.